Det ved jeg sgu ikke, skat. Hvad fanden det skal være? Undskyld. Hej. Hej så. Hej. I to skal bare henvende jer, hvis jeg kan hjælpe med noget, ikke også? Så henvender jeg bare, okay? Det er fordi, godt. at vi I er så ved at henvende jer nu, kan jeg mærke. Ja. Jamen, så værsgo at henvende jer. Shoot. Ja. Det er sådan, at vi skal have et vennepar på besøg, og så Julie vil gerne lave noget god mad, og så vil vi gerne finde en vin, der passer til. Den her. Det er det. Jamen, vil du ikke lige vide, hvad vi skal have mad? En ting ad gangen. Det er meget vigtigt at ikke bombardere mig med spørgsmål, for så bliver jeg kan ikke multitaske. En ting ad gangen, okay? Det her er en vin. Derudover så kan jeg sige, at den her vin her, det er en af de der vine, som virkelig der 75 CL. Og CL står for Champions League. Det gør, altså CL betyder centiliter. Det er bare, hvor meget der er i flasken. Okay, så er man pludselig fysikmand og... Kan du sige noget med, hvad er det for en drue? Det er en vindrue. Vi skal lave perlehønbryst. Eller du skal. Og så vil jeg bare høre, om det var godt. Det var helt klart det svære spørgsmål. Et elite spørgsmål. Så det jeg er nødt til at gøre her, det er jeg nødt til at sige til jer, at jeg er nødt til at være svarskyldig. Så det jeg gør nu, det er at løbe til ledelsen. Lige for at spørge om, hvad de siger til det. Kæft en idiot, man. De sagde helt fantastisk. De siger, at perlehøn smager rigtig godt. Du går sgu da ikke ud jeg spurgte sgu da ikke, om perlehønen smagte godt. Jeg spurgte, om vinen var god til perlehønen for helvede. Du må da godt selv tænke dig lidt om, mand. Ja. Ved du overhovedet noget om vin? Det er rødvin. Ja, slut. Farvel. Tak for hjælpen, mand. Tak for ingenting.